Mads Albrecht, 3-0 over Randers. Allerede sikret ved pausen. Hvordan kører I den her sejr hjem? Jamen, vi er en god, rigtig god første halvleg. Måske vores bedste her i foråret. Vores spil flød rigtig godt. Jeg synes, der var nogle fine takter i Odense, og dem må man sige, dem gjorde vi endnu bedre her i dag, specielt i første halvleg. Der var rigtig fint spil, og vi varierede godt i vores måde at spille op for og ned for bagkæden, og vi scorede 3 fantastiske mål, så en rigtig, rigtig fin første halvleg. Og så var det som om dampen den var gået lidt af til anden halvleg, men det var måske bevidst? Nej, vi vil jo gerne ud og lave nogle flere mål. Vi vil specielt gerne holde nålet. Det kan vi godt lide. Det giver vores forsvarsspillere også nede bagved, og målmanden lidt noget selvtillid. Så det var selvfølgelig et af hovedtemaerne, men der kunne godt have været noget bedre spil i anden halvleg. Det er det, vi prøver at udvikle, at vi ikke spiller sådan lidt 2 forskellige halvleg, men det var et professionelt stykke arbejde. Så det er et evigt samtaleemne. Randers, de var ude og spille pokalfinale her den anden dag. Havde det nogen indflydelse, tror du? Altså, vi spillede selv en pokalfinale, kan jeg huske, hvor vi tabte, og så skulle vi spille et par dage efter hjemme mod Silkeborg. Der vandt vi 3-0, tror jeg, så jeg ved ikke, hvor meget det har at sige. Det er selvfølgelig en kæmpe skuffelse ikke at vinde en pokalfinale, det har vi selv prøvet før, så men de har en bronzemedalje at kæmpe for, så den synes jeg ikke helt, man kan bruge. Jeg synes, vi har klaret bedre end Randers i dag, og det tror jeg ikke var skyld i, at de tabte en pokalfinale. Jeg tror, vi har slået dem ud, uanset hvad. Der venter 2 kampe tilbage i de 2 sidste i sæsonen, ude mod Silkeborg og så hjemme mod AGF. Hvad skal I ud og jagte i de sidste 2 her? Jamen, vi skal se, om vi ikke kan lave 6 point her til sidst. Så tror jeg godt, at vi kan havne på en europaplads, og det er det, vi går efter. Nu vandt vi i dag, og det handler om at følge op på det gode arbejde, og komme videre for den her kamp, bruge den positivt, men også tænke på, at der kommer en vigtig kamp mod Silkeborg, som har en hel del at kæmpe for os. Så der ved vi, at de vil komme med 180 i timen. Vi skal stå imod og komme med samme aggressivitet i dag, og samme spillelyst, så er jeg sikker på, at vi godt kan slå dem i Silkeborg.